cupcakes. Og de bliver kæmpe store. Ups, de er til Teresa. Hun siger altid, at jeg er så klodset i et køkken. Så jeg har været en pedikyre på, at jeg kan klare det her. Må vi hjælpe til? Må vi? Tja, I to er jo heller ikke ligefrem mesterkokke. Kan I huske, da I skulle lave spaghetti? Vi skal nok gøre os umage denne gang. Det lover vi. Hvad? Har I to? Hej, smukke. Hvordan har Malibus skønneste pige det? Ikke godt. Jeg kommer til at file Teresas tånegle, hvis jeg ikke får lavet en omgang cupcakes i en fart. Bare rolig. Den ordner jeg. Er han ikke bare den bedste kæreste nogensinde? Han er så betænksom. Tak, Ken. טאדה! מצנם? זה רק נראה כמו מצנם, אבל בעצם זה אופה עוגות אישיות אוטומטי. קרם! Der var lidt for lidt kage. Måske lidt for meget kage. Jeg har virkelig ikke lyst til at tabe det her væddemål. Det var slemt nok sidste gang. Sådan der, Barbie. Pust den bare løs. Skal skinne. Skinne! Hey, jeg har den helt perfekte maskine. Den er hernede bag vaffeljernet, fondue-sættet og olivenstensmaskinen. Du ved, alle de gaver, man får, man aldrig bruger. Jeg vil nødigt være ham, der har givet hende alle de ubrugelige gaver. Aha, den lille frøken Cupcake-fremstiller. Hvordan kunne du glemme den? Jeg kan ikke komme over, at du aldrig bruger sådan en god gave. Jeg har faktisk brugt den én gang, men der var et eller andet mærkeligt ved den. Barbie, Teresa har lige ringet. Hun er på vej. Vi skal bruge cupcakes nu. Okay, det er nok. Ken, jeg sagde, det var nok. Sluk for den. Hvor er slukknappen? Що ви скажете? Інформете кібой! תרזה תגיע בכל רגע. זה נראה כמו מאפייה שיצאה משליטה. בואו נסתיר אותן. היי תרזה, עשיתי כמה עוגות בשבילך. Umuligt. Har du lavet dem der? Det gik som smurt. Så jeg kan altså sagtens bage et par cupcakes, uden at det ender helt. Sådan. Jeg synes, min nød trænger til olie. Min plastik skal smøres. Min hår skal børstes 1000 gange.